Der havde de faktisk fået klædt slædechaufføren i orange regntøj. Fedt, der lidt traktor der. Og så for at det ikke skal være løgn, så flækkede de så faktisk en manifold i Lordomingård, så de har været hjemme. Ja, hvad hedder det så på stranden? Fedt, der lidt traktor. Lave nyt manifold og svejser hele natten, og så kørt til Særslev her på et eller andet tidspunkt. Hvis der er nogen, der har sovet mindre end mig i nat, så er det nok dem. Ja, så sidste oplæg på den, det var det omkring kl. 4, der var de klar til at gå i sengbilen. Og så kan vi så lige afsløre, så er det rigskud, der ikke kommer ud, hvis vi er nogen, der er manifold. Men mine damer og herrer,